and a veen. And I like the veen. Så lige siden af den. Fingeren på spolen. Bare lad den glide let på spolen. Bare lad den glide let på spolen. Ja, ja. Hvis nok hvis personen stopper den ned, Brian. Ja. Prøv at se, om du gør. Den er fin. Ja. Meters fisk. Det er sådan en god en. Er det blanktest her? Så stor er det heller ikke, er det? Nej. Den er sat, er det med stærk. Sluk den fuldstændig, ser ud til. Ja. Jeg kan også se, at den er så hæftig. Han kan ikke lide så mig. Hvad? De plejer at være glade for at se mig. Okay. Kan du prøve at se, om du kan trække ham lidt mere op af, hvis du har mulighed for. Til banken der. Lige dybt nok her og stå lege med ham. Ej. Det er hårdt vand på. Aha. Det er ikke færdig endnu. Aha. Nå, det er jeg godt. Det er ikke færdig endnu. Eller er han? Fin han. Han er flot. Nå, jeg slukker lige det her. Ja, skyd hovedet.